Godt. Jeg vil gerne fortælle lidt om det, der hedder enhedstests, og hvordan man kan bruge dem i MATLAB til at teste den stum kode, man nu arbejder på. Eller hvis man får udleveret en bunke enhedstests, så kan lave kode, der rent faktisk passer til den. Og jeg starter med at hive et eksempel frem her, hvor jeg har en fil, der hedder assignment test, den jeg åben herover, som indeholder forskellige testfunktioner. Det er dem, der hedder test 01, 02, 03. De behøver ikke hedde noget i stil med det her. De skal bare have hver deres navn. Og inden i sådan en testfunktion her, der prøver jeg at kalde en funktion, jeg gerne vil teste. I det her tilfælde en, der hedder addNumbers. Der tager to input-argumenter, og så gemmer jeg så, hvad resultatet for addNumbers er. Jeg gemmer en værdi i expected value, med hvad er det for en værdi, jeg forventer. Og så siger jeg, at for at testen bestås, så skal de to elementer her være ens. Jeg skal verificere, at de er ens, og jeg sammenligner actual value og expected value. Hvis det er tilfældet, at de er ens, så er testen bestået, eller så fejler den. Og så kan man så prøve med en ny test. I det her tilfælde er den samme funktion, hvor jeg så prøver med nogle andre input-argumenter, og så lad os se, hvad der egentlig kommer ud af det. Og målet med det her, det er, at funktionen, der skal laves her, typisk vil være beskrevet til dels ud fra navnet her. Måske ligger der en tekstbeskrivelse ved siden af. Og så får man også de her enhedstest til at sige, jamen, er jeg nu sikker på, at den fungerer, som man gerne vil have det. Så det kan vi egentlig bare prøve af. Og den måde, man gør det i MATLAB på, det er at gå op her og sige run tests. Run all tests in file, eller bare tryk F5, og så kommer den med en masse output hernede. Og det jeg vil anbefale jer at se på, det er at gå op og se på den første fejl, den melder. Så lad os prøve at se, hvad der sker her. Og så fortæller den også, der var en fejl i assignment test, test 01, og at testen ikke blev færdiggjort. Og vi får at vide, hvad er det for en form for fejl, den løber ind i. Og MATLAB siger, at der er en eller anden undefined function. Og så kommer nogle flere detaljer på den med den der addNumbers funktion, som vi gerne vil teste. Den kender den altså ikke. Den er undefined. Og den får nogle talværdier med ind. Det er det, vi kalder doubles. Så det skal vi have gjort et eller andet med. Og hvis vi ser over på, hvilke funktioner, der er defineret lige nu, så er at functions eller at numbers slet ikke til stede. Så vi kan lave en ny funktion med at sige function her. Og så kalde den add numbers. Og så skal vi lægge mærke til, at den tager to input parametre her, og vi får en ud af den. Så det skal vi så for at den bliver tilpasset til. Nu har jeg dobbeltklikket på den her add numbers. Og det er så den her skabelon, som MATLAB har givet til os. Med hvordan funktionen sådan sikkert vil se ud. Så kan jeg sige, at jeg vil gerne kalde input-argumenterne A og B. Det er der ikke noget krav om. Jeg synes bare, det er rart at have nogle relativt korte navne. Jeg vil gerne have et resultat, der kommer ud, som jeg kalder res. Har man lyst til det, kan man også skrive en beskrivelse af funktionen her. Med hvad er det, den her funktion egentlig gør. Det vil vi ikke bruge så meget tid på her. Og så kan jeg sige, jamen, hvordan skal funktionen løse opgaven? Jamen, jeg tror, det skal være noget med, at vi tager, at resultatet, det skal være A plus B. Det er sådan en forholdsvis simpel funktion at lave. Men nej, du gør det faktisk, nu løser det lidt for pænt, hvis man kan sige det sådan. Fordi det, den sagde her, at funktionen eksisterede ikke. Så nu har vi lavet en funktion, der eksisterer, og den returnerer 0. Og så må jeg se, jamen, hvordan vil testen så bestå. Og hvis vi husker tilbage hertil, så var det test 01, der fejlede første gang. Så skal vi lige CLC for at clear vinduet, og så kører vi alle testen igen. Og så ser vi, jamen, hvad kommer der så ud af det. Og nu kommer vi meget længere med det. Her nederst er der sådan en failure summary og en oversigt over de fejl, vi har løbet ind i. Og vi kan se, at testen er lidt fejler stadigvæk. Men det er en anden form for fejl, end den vi havde før.
hvor det var unknown function, vi havde før. Nu er det fail by verification, så den har returneret en forkert værdi. Og vi kan se det heroppe med, at jamen, test 01 er fejlet, verification failed. Og vi får at vide, jamen den værdi, vi har returneret, er ikke det, vi forventer. Så der er en fejl der. Og vi kan så køre videre til test 02, der siger, at vi forventer at få 4 tilbage, og vi har kun fået 0, så der er et eller andet, der er forkert her. Og ser vi på de her to tilfælde, så heroppe er det numbers, hvor vi sender 1 og 1 ind, så får vi 2 tilbage. Jamen det kunne være, at vi skal sige 2 gange den første værdi, det er det, vi får retur, og det passer faktisk også med den her noget. Så lad os prøve at sige, jamen resultatet det er så nok 2 gange A. Det passer med de to første test, så er vi godt tilfreds. Og så prøver vi en gang til. Og går vi ned i oversigten her, så kan vi se, jamen nu er det først i test 03, vi har et problem. Der igen, hvor den fejler at blive verificeret. Og vi får at vide, jamen den er returneret 24, den burde have returneret 34. Så der er altså et eller andet, der er galt. Og så må vi se på det her testeksempel og se, jamen den her, det passer ikke lige sammen. Og så lad os få fikset det op. Jeg kan også se, at jeg har lavet en anden fejl i den, fordi resultatet af de her to, det burde være 35, ikke 34. Og så kan jeg så rette min funktion til, og nu da den hedder addNumbers, så er det måske oplagt, at vi vil lægge de to tal sammen. Så nu kan jeg køre det her igennem. Og nu kan jeg se, at nu har jeg ikke flere fejl relateret til test 01, 02 eller 03. Så alle de test, vi har, er numbers, ser ud til at være rigtige. Og nu har jeg så et tilsvarende problem her med subtract numbers. Så lad os se, om vi kan lave den funktion. Godt. Og så er der en mulighed for at sige open subtract numbers, hvis der er en eller anden funktion, man bruger. Og så siger MATLAB, den findes ikke, skal vi lave den? Og ja, det må man gerne. Og så kan vi lige kopiere ind herfra. Subtract numbers. Så nu har vi bare rettet navnet til, og så kan vi igen køre testen og se, jeg må godt klare den så. Og den fejler godt nok grumt. Vi kan køre den, så funktionen findes, men det er de forkerte værdier, vi får ud. Vi får 4 ud, vi havde forventet 0. Og vi får 2 ud, og vi havde forventet 0 her ved test 1.1. Så vi gør noget forkert ved de værdier, vi sender ind til den. Og lad os prøve at trække dem fra hinanden, i stedet for at lægge dem sammen. Og nu er vi faktisk ved at være i mål, fordi vi har kørt alle testene, runtests, hernede. For hver test, vi har kørt, der kommer der sådan en lille prik her frem. Og nu siger den er færdig, og den har ikke meldt nogen fejl undervejs. Det vil sige, at alle tests er bestået. Vi kan også se sådan en opsummering her til sidst med, at 6 tests er nu bestået. Der er ingen, der er fejlet, og der er ingen, der ikke er komplette. Og det har alt taget under 0,1 sekunder at køre testene. Så det er fint. Og det vi får ud af det her, det er, at nu har vi en funktion. Vi har eksempler på, hvordan den bliver brugt. Det vil sige, at jeg kan gå herned og sige subtract numbers, og jeg kan give den de parametre, jeg vil, og den returnerer sådan cirka det, vi er interesseret i. Og fremfor alt, jeg har nogle test, der siger præcis, hvordan den her er blevet testet. Så jeg ved, at funktionen virker, og det er let for mig at køre alle testen en gang til. Godt. Så lad os prøve at tage en lidt mere bøvlet test her, og se om vi kan finde ud af noget med det. Det er en funktion, der hedder square root, vi skal have testet, og den tager to input argumenter. Og lige nu er det ikke særlig godt forklaret, hvad der er de der input argumenter gør, men lad os prøve at se, hvad vi kan hætte ud af med det. Det er sådan noget, det vil være forklaret i opgaveteksten ved siden af opgaven. Så hvis vi kører testen, så kan vi se, at der er 0 test, der passerer, og 5, der fejler.
og 5, der ikke er gennemført helt komplet. Så det er jo ikke sådan særlig godt, så det skal vi have gjort noget ved. Så kan vi køre op til, hvor den første test er der, og vi får en velkendt fejl, MATLAB undefined function, så vi skal altså have lavet den her funktion, der hedder square root. Så jamen, lad os lave en ny funktion. Den der. Godt, så lad os prøve at se, hvad nu lukker jeg lige det ned, vi ikke skal bruge længere. Så lad os lige prøve at se. Vi har den første test her, der går ind og siger, at jeg skal bruge en funktion, der hedder square root. Den skal tage to input-argumenter, og den skal returnere en. Fint. Jeg laver en funktion, der gør det. Den hedder square root. Den tager to input-argumenter A og B, og den returnerer en. Så nu bør den første test blive bestået. Og vi kan faktisk se, at nu er der to test, der passerer. Der er stadigvæk tre, der fejler. Men alle test kommer hele vejen igennem. Så det ser umiddelbart godt ud. Så har vi så nogle problemer hernede med, at den fejler, når man tester, hvad der kommer ud af funktionen. Så lad os se, hvad er den første fejl, vi kan få ud. Godt. Og hvis vi ser på den her test 03, den her nede, så kan vi se, at vi får en værdi 1 ud på 1, hvad man havde forventet at få halvanden ud. Så på en eller anden måde, så skal vi have regnet det ud. Nu skal jeg lige tænke mig lidt om. Hvis b er større end 0, så vil jeg sige, at resultatet er lige med resultatet plus a delt med resultatet. Delt med eller gange med 0,5. Godt. Og grunden til at få den idé, det er, at man kan approximere kvadratrødder ved at tage gennemsnittet af et gæt, og så det tal, man skal have fundet kvadratrødderne af, delt med gættet. Så har jeg lagt de to størrelser sammen og gange med en halv, fordi så får jeg gennemsnittet af de to, og så får jeg et lidt bedre gæt på det. Fordi gættet vil ligge på den ene side af kvadratroden, og a delt med gættet vil ligge på den anden side, og så tager jeg et eller andet, der er midt imellem, og det må så forhåbentlig være tættere på den rigtige kvadratrod. Så lad os se, om det fungerer i det her tilfælde. Og igen, det vil være noget af det, der vil være skrevet i opgaveteksten mere tydeligt. Og hvad har vi mere? Så siger vi test 4 fejler. Og der sætter vi så igen et total ind, eller to totaler ind, eller et total, og så også et total her, hvor det før var et tal, og vi får en eller anden værdi her, der hedder 17 12. del. Og det passer ikke med det, vi forventer. Men det kan være, at den sidste værdi her, det er noget med, hvor mange gange vi skal anvende den her regel. Hvis vi nu siger, at den skal være over 1, og så bruger vi den en gang til. Så lykkes den også. Nu har vi fire tests, der passerer, der er en, der fejler. Hvordan ser test 5 ud? Det var den, vi havde hernede. Square root vil have tage kvadratroden af tallet 2, og vi vil gentage den her regel 10 gange, og så forventer vi at få en værdi ud, der er kvadratroden af 2. Og så verify equal er lavet lidt om hernede, fordi den siger, at de skal bare cirka være det samme. Det behøver ikke være samtlige decimaler, der passer. Men vi får et bud, der faktisk er meget tæt på den her. Så nu skal vi gentage det her 10 gange. Og vi kunne jo vælge at gøre det sådan her. Lad os lige prøve at se, om det egentlig består testen. Det gør den faktisk. Så kan man så stille sig selv spørgsmål, om det er kode, man gerne vil have, der ser ud på den her måde.
Jeg vil faktisk gerne rydde lidt op i den, sådan at man siger for k lige med 1 til b, så gentager jeg den b gange. Og så skulle jeg gerne have det samme resultat. Så lad os se, om det passer. Så nu har jeg til dels noget kode, der ser meget simplere ud. Og jeg har, at alle mine test består. Det tyder altså på, at jeg har løst opgaven rigtigt. Så opgaver på den her form, hvor I ud over de enhedstest, I har set her, også får en beskrivelse af, hvordan funktionen skal opføre sig, kunne sagtens komme til at blive en del af den måde, I bliver eksamineret på i kurset. Jeg håber, det gav lidt overblik over, hvad man egentlig kan med enhedstest, og hvordan man udvikler, når man har fået givet en bunke enhedstest til at udvikle ud fra.